Hej og velkommen. Mit navn er som altid Marie Hoff, og jeg er kvinden bag Hoffknitting. Dagens afsnit det kommer til at handle lidt om, hvad jeg strikker på lige nu, og hvad jeg har tænkt mig at strikke lidt på i fremtiden. I weekenden der var jeg med i, altså jeg var ikke med, men jeg var med til at se alle de fine podcasts, der var under Knittington, Spring Knittington. Og det var hyggeligt at følge med og se. Jeg fik ikke set alle episoderne, imens de var der, fordi jeg skulle ligesom også sove. Så nogle af dem så jeg dagen efter, og nogle af dem så jeg live, og nogle så jeg forskudt. Under Knittington blev jeg færdig med min udgave Synara, sweateren her. Som kan I se. Jeg har lavet 3/4 fange ærmer, fordi så fungerer den godt her til foråret, så den ikke får varm at have på. Og ja, så synes jeg, det var en god længde. Jeg er blevet glad for farven i mønster i garnet. Og jeg tænker, det er sådan en hverdagssweater, jeg kan have på. Det gode ved garnet her, Winterglow, det er jo, at det kan vaskes i maskinen, så det er noget, jeg kan have på til daglig også, uden at det gør noget, at det bliver beskidt. Et af mine andre designs, som er lavet i Winterglow garnet, det er de her triangle sweater designs. Og de er ligesom med Synara-sweaterne, så kan man også strikke dem både til børn og voksne. Så hvis du er glad for noget garn, der er masser af flotte farver, som kan vaske maskinen, så kan du kaste over dem her. De kan også strikkes i andre garntyper. Det skal bare kunne strikkes på pind 5, så passer det. Så nogenlunde i hvert fald. Det kommer jo ind på din strikkefasthed. Men den blev jeg færdig med, imens jeg sad og så på alt det, I andre strikkede på. Og så fik jeg også strikket lidt mere på den her, som jeg viste sidst. Jeg er gået lidt i stå, fordi jeg ikke helt kan finde ud af, om hvordan den skal se ud. Om ærmet, det skal være lige sådan, at det ligesom er pink i det her og så ned. Eller hvad jeg lige gør. Det skal lige, så den er lige lagt, den er ikke lagt skammekrone, vil jeg sige, fordi den har ikke noget skamsår. Men den er lagt i tænkekurven, fordi jeg lige skal overveje, hvordan den skal være. Også fordi det opfører sig jo forskelligt. Og jeg vil ligesom gerne have, at den træk sådan lidt sammen nede for neden her, så det blev sådan lidt ekstra voluminøst fluffy for oven. Så den ligger lige og venter. Mens jeg strikker lidt på nogle andre ting. Jeg er i gang med nogle hemmelige ting, som I først ser til efteråret og jul. Men jeg kan jo godt lige sige, at det jeg ellers strikker på lige nu. Jeg venter stadigvæk på, at der kommer garn på lager igen. Vi har bi til dem her, så de kan blive testet. Det er min Erik Dino baby sweater i 2 forskellige udgaver. Og så er teststrikkeren jo også i gang med både min jordbærsweater og min den her Ellie babysweater i Assign Pooling med garn fra Ladybug. Jeg skal bare lige have rettet opskriften helt igennem her, så er den også snart ved at være klar. Og så skal de selvfølgelig være færdige med at teststrikke. Men lige nu der kører vi sådan lidt med, hvad der er tid til, fordi vi holder konfirmation på lørdag. Vores datter, hun skal konfirmeres. Så det tager ligesom det meste af den tid, hvor jeg sådan ligesom ellers vil lave det her. Og strik og sådan noget. Men jeg prøver at få sat tid af til at få lavet opskrifterne helt færdig. Og så skal jeg nok give besked, når de kommer ud. Når jeg ikke lige tænker på konfirmation, så strikker jeg. Jeg vandt jo det her garn i en giveaway hos Mumilumi inde på Instagram. Det her mohair.
sådan noget chunky fat mohair. Og så laver jeg en cardigan i det. Ribkanten laver jeg i tre tråde. Merino strømmegarn. Fordi jeg godt kan lide den her melerede effekt, sammen med den melerede effekt, der er i garnet. Det her mohairgarn. Jeg er lige kommet dertil, hvor jeg har delt den op til ærmer. Og så strikker jeg den på pind 7. Det går rimelig hurtigt, selvom jeg synes altid, det her med at strikke på tykke pinde, det synes jeg altid går langsommere end at strikke på for eksempel pind 5, som den her over. Fordi det flyder ikke helt så nemt på tykke pinde. Man skal ligesom sådan skubbe det. Det skal jeg i hvert fald have skubbet sådan lidt mere op. Det kører ikke helt så meget selv. Men det går jo så gengæld hurtigt, fordi det er tykt garn. Så det opvejer lidt hinanden. Jeg tænkte, jeg ville lave en cardigan, fordi I kender jo lige så godt som mig, det danske vejr. Og det kan godt være ret koldt om sommeren lige pludselig. Så hvis man har en sommerkjole på, så kan det hurtigt blive regnvejr eller overskyet og blæsende. Og så er det rart nok lige at have sådan en her med, som man så kan tage på i stedet for. Jeg tænker, at den skal have lange ærmer, og så må vi se med garnet, hvor meget der er tilbage i forhold til, hvor lang den skal være. Jeg laver ribkanten her, den laver jeg også ned. Og så overvejer jeg lidt, om der skal knapper i eller ej. Fordi knapper kan godt gøre en cardigan lidt tung, så den ligesom ikke sidder så godt. Så ved jeg heller ikke helt, hvilken slags knapper der skal i. Fordi selve garnet er jo faktisk også sådan rimelig flagbauer. Så det skal heller ikke være nogen alt for vilde knapper, tænker jeg, for dem kan man slet ikke se så rigtigt. Eller også så skulle jeg gå over ind og putte nogle sådan helt pink eller lilla knapper i. Det kunne man også. Måske. Måske nogle perlemorsknapper. De er ikke så tunge. Det må jeg lige overveje. Så den strikker jeg på. Og jeg strikker på den her. Og så er jeg ellers... Jeg overvejer meget, om jeg skal strikke den her. Min lille Easy Baby Sweater. Om jeg skal lave den i en anden udgave også, så man kan se den inde på hjemmesiden. Den er jo gratis, så det tænker jeg lidt, om jeg skal. Den er jo strikket i samme garn, som jeg bruger resten af her til, til halskanten her. Sammen med det her, det er noget af det garn, jeg fik i min adventskalender. Den, der var midnatstrik. Så det er den, der inspirerede den lille havfrue. Så det strikker jeg med i to tråde, og så en tråd det her. Og det giver så den her melerede flotte farve, synes jeg. I hvert fald. og det er jo så også det, som det her det er strikket i. Den er jo kun, man skal jo kun bruge et enkelt fed på 100 gram til at strikke en hel trøje. Og så nogle to kontrastfarver. Så det går jeg overveje lidt, om jeg skal. Og så går jeg ellers også overveje, om jeg skal i gang med at strikke noget sommertøj. Nu har jeg købt en blanding af hør- og bomuldsgarn, som jeg tænker, jeg skal strikke en sommertop af. Og det var egentlig mest fordi min lokale garnbutik, hun har solgt butikken. Og så kommer der så heldigvis ny ejer til. Men hun har så kørt rabat på hendes garn, og så tænkte jeg også bare, for gammel venskabs skyld, skulle jeg næsten sige, så vil jeg lige ind og købe lidt som det sidste køb ved hende. Så der købte jeg så noget sommergarn, som jeg må strikke noget af. Ellers så har jeg jo mest uldgarn på lær, så det kan man selvfølgelig også med merino, kan man godt strikke en sommertrøje af. Jeg skal bare lige... Ja, det kan godt være, at jeg bare bliver ved med at strikke små babysvetre. De fylder jo heller ikke så meget. Og så er de hyggelige at lave. Ja. Hvad strikker I andre her til sommer? Strikker I cardigans, eller strikker I babytøj, eller julestrik, som jeg skal til i gang med snart også? Eller små sommertoppe? Jeg er altid lidt i tvivl her. Så jeg fortsætter nok bare med det, som jeg plejer at strikke. Altså,
alt det, I har set. Men en ting, man faktisk kunne strikke nu her, når det bliver varmere, det er udover en cardigan, så kan det jo også være en god idé at have et sjal på. Det her sjal, som jeg sidder med her ganske forsigtigt, det er det sjal, min datter skal have på lørdag, når hun skal konfirmeres. Hen over hendes skulder, fordi det er jo april, så det er jo ret koldt stadigvæk. Det kan det i hvert fald være. Og se. Meget, meget smukt. Jeg kan ikke huske, hvad lige præcis den her udgave, den hedder. Det minder lidt om det halve kongerige sjalet. Men midterpartiet her, det er med hulmønster i. Og jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er ikke mig, der har strikket det her. Det kan jeg ikke tage æren for. Det er min far, som har strikket det her. Han har dengang vores børn var små, der har han også, både ham og min mor, har strikket babytæpper i den her udgave. Altså de her sjaler, bare i dobbelt. De her Mary Sweep. Og nu, altså da jeg blev gift, der havde jeg også et, det strikket af sig selv, der havde jeg også et sjal på i den model. Og nu her, da, når min datter skal konfirmeres, så vil hun gerne have et sjal også i den her udgave. Ja, og det var min far heldigvis så sød, at han gerne ville strikke. Garnet, det er mega blødt. Det er entråd silke fra Garnosalg. De har sådan noget silke i tynd udgave på sådan en spole. Jeg ved ikke, om man kan se det. Men der er en helt tynd, sådan gråhvid silke i. Og så er det sådan noget... Jeg tror nok, det er alpaka garn. Det er i hvert fald det, der hedder Zen fra Langjerns. Og det er blødt og lunt og lækkert. Og simpelthen så fint. Og jeg tror, hun bliver virkelig fint med sjal. Og så har hun sko, der passer til i farven, og så en hvid kjole. Det tror jeg. Hun kommer i hvert fald også til at kunne holde varme med det her, for det kan jo nå hele vejen rundt om skuldrene. Så ja, det glæder jeg mig til at se hende med her på lørdag. Jeg elsker jo tørklæder og sjaler og sådan noget. Jeg synes, de er så dejlige at gå med, og jeg synes, det er hyggeligt at strikke. Så måske man også skulle strikke sådan lidt her til sig selv. Jeg har et par stykker af dem efterhånden. Dog ikke lige den her udgave med det her fine mønster. Men ja. Men det kan I jo også se på mine opskrifter, at jeg laver en del af sådan noget. Ikke så meget sådan noget blondestrik, hulstrik. På det sidste har jeg mest lavet med to farver patent, men det kan jo også noget. Ja, måske man simpelthen bare skulle kaste ud noget hulmønster i en periode. Det er rigtig lang tid siden, jeg faktisk har lavet noget med hulmønster. Så det kan faktisk være, at det var svaret på mine tanker omkring, hvad jeg skal strikke her til sommer. Måske skulle jeg bare strikke sjaler i hulmønster. Det kunne i hvert fald være lækkert at have, også når det bliver vinter. Så kan man bruge den som tørklæder. Det, ja. Men det her afsnit, ja, det er jo afsnit 30. Og det synes jeg egentlig er lidt vildt. Jeg har også lavet, faktisk er det mere end 30, for jeg har også lavet sådan lidt ekstra afsnit, som det er omkring fiberfolk, og det er omkring de her julekalender, garnjulekalender sidste år. Så det er faktisk en lille smule sådan jubilæumsafsnit, det her. Nummer 30 afsnit. Nummer 30. Det synes jeg egentlig er lidt vildt. Jeg har jo snakket om alt muligt. Strik-relateret de sidste mange afsnit igennem. Og jeg bliver ved med at kunne finde på noget, for jeg bliver ved med at strikke nyt. Så må ikke, der kan komme 30 mere. Jeg har tænkt mig at prøve at eksperimentere lidt med at lave et engelsk afsnit også, for at se, om jeg kan nå ud til nogle flere. Det eksperimenterer jeg lige lidt med. Jeg ved heller ikke, om jeg skal lave en decideret kanal til det.
som kun er engelsk, eller om jeg bare skal uploade dem her på siden, og så bare lave en kategori, der hedder engelske episoder. Det kan jeg ikke lige finde ud af, hvad der er mest smart, også for jer, der ser med, om det bliver rodet, eller lige pludselig et engelsk afsnit midt inde i. Det skal jeg lige have eksperimenteret lidt med. Det kunne i hvert fald være sjovt også at nå ud til, altså det er vældig hyggeligt med jer fra Danmark her, der følger med, men det kunne også være sjovt at nå lidt længere ud i verden. Dansk er jo et meget lille sprog. Det er et dejligt sprog, og jeg er glad for at være dansker, men engelsk når man bare længere ud med, er min hypotese. Så derfor overvejer jeg at lave et afsnit på engelsk. Så skal vi bare lige se, om det giver mening med mit engelsk. Jeg er jo mest vant til at skrive engelsk, det gør jeg jo dagligt på Instagram, og til at læse engelsk. Så min udtale er meget dansk, så det skal jeg også lige overveje, om der er nogen, der overhovedet har lyst til at lytte på. Men i hvert fald, tak til dig, der ser med på mit danske afsnit her. Det er virkelig... virkelig dejligt, at der er så mange, der har lyst til at følge med uge efter uge om alt mit strik og alt det her. Det er rigtig dejligt. Næste afsnit. Jeg ved ikke, om det kommer i næste uge eller næste uge igen, fordi jeg får ikke så meget tid til strik nu her, fordi vi har fået travlt. Men lige snart der kommer noget nyt, også med opskrifter og så videre, så skal jeg nok lave et afsnit mere. Og indtil da, tusind tak, fordi du ser med. Det er hyggeligt som altid. Og så håber jeg, du får en rigtig god resten af ugen her, og en god weekend, når du går, når der er til. Tak for den her gang. Hej.